Ja, jeg skred lige dernede, ja. Ja, det er hvor du ser fast derfra. Der kan du næsten hver sted heroppe og holde helt stille, og så starte op, så det kører op uden problem. Ja. Også uden at gå bagover for dig. Ja. Så lige over det første hump, der vil der skred jeg så ud i den der. Ja.